God aften, god aften og god aften alle sammen. Velkommen til. I dag skal vi lave et forlydkort, men først skal vi lige have en konkurrence. Men vi giver den lige et par minutter endnu, så vi er sikre på, at der er lidt flere. De er her og venter på, at der kommer nogen på her. Okay, jeg er på der. Og vi er også på her. Sådan der. Undskyld lige mange gange, at I lige måtte få en rysttur her. Skål i kaffe. Så er klokken over 8. Det vil sige, hvis man skulle have været med i konkurrencen over at lave flest kort, så er tiden udløbet. Og lad mig se, der er ikke kommet flere end Heidi Jørgensen. Eller efter Heidi Jørgensen. Det var da en skam. Det kunne have været rigtig fedt, hvis det var, vi havde været mange flere. Men ja, sådan er det jo. Som nogen har skrevet, det er, at det var måske også lige korte varsler at give. Men som jeg også skrev, det er, at der kom et kamp om kort. Som jeg også skrev, det er, at der var ingen, der siger, at man skal lave over 20 kort. Du kunne lige så godt have lavet 4 kort, og så er man med i konkurrencen alligevel. Men jeg vil lige prøve at vise det kort, jeg har lavet her. Så tager vi dem op her. Lige mens vi lige ser, om der kommer flere. I var de irriterende, jeg fik dryppet kap. Jeg må hellere lægge dem til side. Men der er rigtig mange kort her. Der er også kap på den der. Mange forskellige. Selvom at det er de samme ting, jeg har brugt hele vejen igennem. Hvis der er noget, I er i tvivl om angående mine kort her, så er I velkommen til at spørge løs. Ellers så tror jeg også, at jeg har sagt rigtig mange ting i selve udsendelsen, med, da jeg lavede mine kort her. Sådan der, og den sidste. Ta-ta! 20 stykker blev det til på min side. Og nu var vi jo ikke helt inde på det der med, hvor mange vi skulle lave per kort der. Eller per ark. Og hvad det var for nogle størrelser, man skulle bruge. Og så videre, så videre. Så der var frit slag for at deltage. Og gevinsten er denne her fine album her, som jeg har lavet. Først skal jeg lukke den op her. Og der kommer lidt flere dem se. Lægger lige ned her.
Så lavede jeg et lille hak her i, og ja. Det var det. Og det var vist alt for højt op. Det var I undskyld. Nå, der var tre, der delte to. Der var Heidi, der var Hanne, og det var Heidi. Altså nummer et, det var Heidi Vestergaard, nummer to var Hanne Pedersen, og nummer tre var Heidi Jørgensen. Så vi fjerner firen. Jeg havde ellers lige håbet på, at den sidste også ville komme med, men hun fortrød åbenbart. Det er også okay. Hun er måske med næste gang. Så jeg folder selvfølgelig mine tal sammen. Sådan der. Og god aften, de damer. Dejligt at se jer. Så har vi tre her. Og så trækker vi lod om denne her. Navnene er her, i hvilke rækkefølge. Og det er også det, vi har lavet nummer med. Og vi smider en ud her. Sådan der. Jeg smider resten ud, så jeg har ikke noget her. Og vi åbner op og kigger. Nummer 3. Heidi Jørgensen. Tillykke, Heidi. Han skriver, hej. Hilsen fra Annette, Gitte og Hanne, der skriver i Næstved. Jamen hej, Annette og Gitte og Hanne. Der er lige også lige vil kigge med her. Men det var Heidi Jørgensen, der løb af med præmien den her gang. Sådan der. Og jeg skal bede dig om lige at sende din adresse til mig, så jeg kan sende den her til dig. Det er både din navn og adresse, telefonnummer og e-mail, fordi så sender den med dig jo. Så når jeg også prøver den her på bagi. Men tillykke, tillykke. Og nu skal vi i gang med at lave et kort. Sidder de damer i Næstved også og er i gang med at skal til at lave samme kort til mig? Fordi så synes jeg, det er fedt, hvis I gør det. Jeg startede ud med at lave den her, da det var, jeg startede med at lave kort. Den nåede aldrig at blive ordentligt færdig, fordi jeg var meget utilfreds, der var mange hakker osv. Men det fungerer sådan, så man klapper hjertet sammen, man åbner op, og så river man hjertet her. Sådan der. Så kan man folde ud her, og man kan folde ud her. Jeg kan se det hele, jeg kan lige prøve at kigge her. Og jeg skulle til at proppe noget et eller andet på. Så jeg skal meget længere ned her. Hernede omkring. Okay. Hej Mette. Det er bare i orden. Du kigger bare. Nå, men det var det her, vi skal have lavet i dag. Det andet, det var jeg heller ikke helt tilfreds med, fordi der var også alt muligt hakker i, og princippet er det samme. Der lavede jeg det bare af et 30x30 karton. Men det var jeg heller ikke selv tilfreds med, så de kom aldrig ud til nogen. Men jeg synes da helt klart, at vi skal starte med den her. Og som I kan se her, så har vi lappeløsninger over det hele her. Men det vi gør, det er, at vi skal have lavet vores bund først her. Kan vi se her? Det er både 1, 2, 3 og 4. Det er alle de her, vi skal have lavet. Hej Solvej. Og hej Jeanette. Så vi måler lige her. Kan jeg lige se, hvor langt op min skærer den går til. Og nu gør mit papir, det gør jeg her. Ja, det kan jeg godt se. Jeg kan godt lige gå lidt længere her. Jeg har kigget lidt på de rester, jeg har. Der er lidt sommerfugle. Der er lidt rest her. Jeg kunne ikke rigtig beslutte mig, hvad for noget jeg rigtig gerne vil bruge. Fordi nu synes jeg heller ikke, det skulle være sådan noget lyserødt pysenusse alt sammen. Så jeg tænkte faktisk også lidt på den her. Så den har vi lige i mente her.
Men vi bruger det hvide ark, som er ganske almindelig A4. Jeg skal lige have sat nogle ting med her, øjeblik. Jeg har lige noget, der sidder og generer mig her. Så, og gør den der på plads. Sådan. Og se her, Helle. Du har jo sendt mig nogle af dem her stickers her. Så nu står der det rigtige her. Paddle scrap. Og endnu en gang, tusind tak. Jeg er rigtig, rigtig glad for min drikkelok. Nå. Vi tager det hvide karton her. Sådan der. Og bare se, det kan ikke være der alle sammen. Kan I se det? Det er rigtig, rigtig øv. Så jeg tror, at vi gør det, at vi laver bunden først, og så laver vi de tre andre. Fordi den kan nemlig godt lægge den her vej. Så hvis vi lige måler her. Her. Nå nej, det kan den jo heller ikke. Så skal vi jo hjerterne ud jo. Åh ja. Nej. Vi laver bunden til at starte med. Det ved jeg hvad jeg er. Vi tager den på den måde, som jeg lavede den sidst. Og den er... Skal vi lige folde den her og her. Sådan der. Den er ligner artig 14,5 cm. Næsten. Og så vi bukker dem derop. Så den 14 cm. Så vi tager 14 cm. På langsiden her. Vi tager den bare på den her. Sådan der. 14 cm. Hanne skriver, nej desværre, det er sangskjule og bryllupskort og min bog til min gevinst. Så desværre må jeg lige se filmen senere. Det er bare helt okay, og jeg håber, I får en rigtig, rigtig hyggelig aften. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne være med, men ja. Jeg må snart komme med igen. Og... Så kigger vi her. Når vi slår den ind, så er den 8 cm. Så tager vi her. 8 cm. Så det vil sige, at det er selve bag... Eller hvad hedder det? Basebaggrunden, hvis man kan kalde det sådan. Her. Og hvis vi lige klapper det her sammen her. Sådan der. Så skal vi så have det her stykke, der er her. Nu lægger vi lige den her op. Og den har vi en... Åh, oh, det var så. Vi laver i centimeter i dag. Hvis vi siger omkring her. Så siger vi omkring 12 cm. Kan vi se, det kunne den godt nå her til. 12 cm. Sådan der. Og den er selvfølgelig også de der 8 cm i højden. Så vi tager 8 i højden. Og 12 cm her, ja. Og så 8 cm i højden. Sådan der. Lad os håbe på, at vi kan lave to af dem. Det kan vi ikke. Nå, det var den ene side. Så lægger vi den lige herover. Vi gemmer lige den her. Så vi siger 12. Og 8 cm. Sådan der. Det var så over i den anden side. Vi tager lige en tår af kaffen her. Skål i kaffe. Hej Heidi, og velkommen til. Nå, det vil sige, at vi har lavet de to sider her. Den og den. Og selve baghalvøjen heromme. Så det vi gør, det er, at vi skal have fundet frem til at lave de her famøse hjerter. Så vi sætter dem sammen sådan her, vores papir. Og så skal vi så tegne et hjerte her på.
Og nu skal vi først få, at vi ikke gør det forkert. Vi skal have dem lagt dem sådan her. Det vil sige, at hjertet skal være omvendt. Okay, jeg har klippet nogen ud på forhånd. De er også lidt hakket, men det er dog ikke nok at være. Det vil sige, at den her skal vende den her vej her. Så helt ud til kanten selvfølgelig. Og så skal vi også have en bukning der. Der tror jeg sgu, den her bliver for stor så. Lad os lige prøve at folde dem først. Vi siger, at vi har en... Se her i centimeter her. 2 centimeter. Vi falser på 2 centimeter. Jeg skal lige have det rigtigt den her vej. Gerne selvfølgelig lige den lyserøde her. Falser vi 2 centimeter der. Og så skal vi have den... det kan vi godt. Og så siger vi 7 cm. Det vil sige, så kommer vi op på 9. Så er der en der, der falser vi også. Så er der sgu ikke, så er der ikke nok til hjertet her. Jo, det er der. Det er bare mit hjerte, der er blevet for stort. Den fjerner vi lige med det samme. Så jeg ikke kommer til at bruge dem. Nå, det samme gør jeg med den anden her. Så siger jeg 2 cm mere false. Sådan der. Og på 9. Sådan der. Så har vi dem sådan her. Der. Lad os med det samme sætte dem på. Fordi så er det gjort. Og i dagens anledning, der bruger jeg selvfølgelig min bogbinderlim. Det kommer vel ikke nogen som overraskelse på nogen. Men først så bukker vi lige her. Sådan der, det var den her vej her. Sådan der. Den vej. Hvor er den anden? Det skal være omvendt jo. Sådan der. Det vil sige, at vi skal køre den her vej. Sådan der. Sådan. Så vi putter selvfølgelig lige ind på den her. Fordi det er jo så vingerne, vi skal have lavet her. Kom så lige. Sådan der. Og den sætter vi selvfølgelig fast på her. Men ikke helt nede til kanten. Der skal lige være et lille stykke. Fordi at vi skal jo gerne kunne åbne op over et par stykker. Jeg kan lige tage vores min falseben her. Sådan der. Se, så har vi den første her. Så tager vi den anden her. Hov. Vi kan selvfølgelig lige vende den rigtigt. Den er her. Og bare se. Ta-tam. Det passer så meget. Hurra. Fantastisk, jeg kan gøre noget, der er rigtig første gang. Hold nu op. Men det skal jeg passe på med at sige for hurtigt, fordi lige pludselig kan det gå galt. Det plejer det jo at gøre for mig jo. Så ingen sikkerhed her. Sådan der. Så vipper vi den anden vej her. Og sørger for, at den også ligger her, men ikke helt ned til. Kanten og det hele. Sådan der. Yes. Sådan der. Så har vi det første her. Og skal vi selvfølgelig også have lavet en til baggrunden. Det var, vi skulle lave den med det samme. Vi siger, at den her skal være 8 cm. Og der skulle den være, det kan jeg ikke engang huske nu, 14 cm, ja. Det er klart, det er 27 jo.
14 cm. Den er der. Sådan der. Så det er selve basen, vi laver først. Fordi så kan man altid pynte alt det, man vil bagefter. Men det er også begrænset med, hvor meget pynt, der kan være med i. Jo. Så jeg tænker, man kan stemple lidt, hvis der man har lyst til det. Og det ved jeg, at Heidi Vestergaard jo er rigtig glad for. Hun er jo blevet præsenteret for noget helt nyt angående med at stemple og sådan noget. Så hun er jo helt op at ringe over og stemple. Og det er så fedt at se, hvordan det bare smitter af. Så det går ikke helt hen, men det gør ikke noget. Det gør ikke spor. Nå, skal vi lige se, om vi kan få lavet et hjerte her, som der bliver nogenlunde. Jeg tænker, at jeg laver det her. Hvad siger den her? Den siger 3 cm. Jeg prøver lige at køre 3 cm af her. Så laver jeg lige en skabelon, og den er 8 cm. Fordi vi skal jo helst gerne have hjerterne til at være helt lige. Eller helt ens. Yes, sådan der. Vi skal også lige lidt den væk. Jeg tager en blyant. Den var der. Sådan der. Og hvis vi skal nogenlunde have den samme, ligesom her. Så jeg tænker, at vi lægger den op til her. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Det ser da meget fornuftigt ud, det her. Total stilhed. Og tog lige munden. Nå. Det var det. Så tager vi lige vores base her igen. Og så skal vi selvfølgelig have samme top og bund selvfølgelig. Vi har 8 cm, og den her, den er 4,5, men vi skal også lige have den her med. Så jeg tænker måske, at vi kan sætte den. Lad os kigge her. Lidt længere ned. På 7 måske. Vi sætter den her. Så skal vi lige sørge for, at den ligger helt ud til kanten herude. Sådan der. Og så er det så, at man så også lige skal huske at klippe kanten af hernede. Det vil sige, at vi klipper op her først. Her. Og så klipper vi op i hjertet her. Sådan der, og så klipper vi den her også. Sådan der. Så har vi det første hjerte. Så skal vi over på den anden side her. Det kan vi selvfølgelig gøre på den anden side. Så skal vi selvfølgelig have den lige på. Sådan der. Og skulle der være nogle blyantstreger bagefter, så er det lige til at vaske ud. Så det er helt stort.
Hej Jette, og velkommen til. Jeg kan se, jeg fik ikke nok af her, så der skal lige klippes en lille tand mere af her. Sådan der. Og så også lige her. Den får nemlig sådan en grim bukning, hvis man ikke lige får klippet den af. Sådan der. Så klipper vi så det andet op her. Sådan der. Og så klipper vi ind her. Måske nemmere den anden vej fra. Og det er svært at sige. Undskyld, hvis jeg kommer ud fra kameraet her. Og det er som sagt vigtigt, at de bliver så ens som overhovedet muligt. Sådan der. Nu skal vi gemme den her, fordi vi skal lave en, der er lidt mindre til at sidde inde i os. Så den tænker jeg, vi lægger lige der. Sådan der. Godt, så skal vi så have de tre andre op. Så vi tager et nyt karton her. Og nu ved vi, at den er 8 cm i højden. Jeg kan bare ikke huske, om jeg så også har gjort dem her 8. Det mener jeg nemlig også, at jeg har. Jo, alt er 8. Det vil sige 8, 16, 24. Og ja, den tager vi lige først. Så vi falser ved 8. Det var 1. Falser vi ved 16. Nu kan jeg ikke se det. Jeg hader, når den kommer dertil. Der. Tror jeg. Det er så meget godt. Sådan der. Kan vi have den rykket lidt ned her. Og skubber vi den bare lige op. Så skal vi selvfølgelig bare gøre det her. Sådan der. Og så falser vi. 8, 16, 24. Den sidste kan vi ikke få med. Så vi skærer den der. Og den er jo 14 cm bred. Sådan der. Hov. Sådan der. Ja. Og så kan vi lige. Hov. Ja, se, det er det, jeg siger. Der skal nok gå noget galt. Vi prøver lige en gang til. Vi glemte jo den der folde, halløj. Den skulle jo ikke skæres af, jo. Så vi laver den lige en gang til. Det gør ikke noget, så kan jeg bruge noget af det der til. Whoopsie. Til den, vi vipper ud over. Så vi siger 8. Ej. Nu stopper jeg. Så det er det, jeg siger. Der går altid noget galt. Jeg må bare tage den der op på. Væk med den der lysrøde børge der. 8. Og 2 cm. Så vi skal på 26. Sådan der. Og nu må vi godt skære. Sådan der. Og så skærer vi på 14 cm. Sådan der. Nu kører det. Vi skal jo have den her lille folde halløj til at lige kan sætte på vores kort, jo. Så den sætter vi herinde.
Så vi gør det, at vi folder den her vej, folder vi den her vej, og så folder vi den anden vej igen. Sådan der. Så tager vi mit følseben igen. Sådan der. Og så skynder jeg mig lige med den der kant på her. Når vi den lige op. Sådan. Sådan. Og så noget rigtig smart, som jeg har lært mig selv, det er at lægge kanten op til, inden jeg bare lige vipper den op. Jeg skal selvfølgelig lige sørge for, at hjerterne vender den rigtige vej, ikke også? Og det gør de. Sådan her. Det går ind her og der. Sådan. Har jeg så lige en tand for meget ud over her. Jeg vil godt lige have fjernet en millimeter fra den her. Bare lige en lille bitte millimeter. Jeg prøver mig ikke ud, når det er, at det går ud over kanten her. Sådan der, det var godt. Sådan. Super. Så skal vi så have lavet den øverste kant. Så tænker jeg, kan vi lige bruge den her. Og der har vi jo falset på 8, 16, 24. Så vi tager bare den ene, der hedder 8. Kører den op til 10. Fordi så har vi 2 cm også der. Sådan der. Så vi har den lukket sådan der. Og så er det sådan, her skal gå ind over her. Det var ikke så godt. Lige her. Sådan der, tager jeg den her. Jeg bliver nødt til lige at false et par stykker her. Bare lige et par millimeter hen. Så har vi også lige den næste millimeter her. Det er jo det, man skal tage højde for, det er, at man laver de der bukninger jo. Så vi skal bare bruge den sidste af de her. Se om jeg kan gøre det. Sådan der. Yes, det kunne jeg. Godt. Så falser vi der. Og så skærer vi lige 2 cm af. Cirka. Eller vi skærer sådan, så vi har 2 cm tilbage, hedder det. Sådan der. Lad os så lige se, om det ikke passer her. Tag den op over her. Køn den ned over der. Og den kommer ud over her. Sådan der. Og så bliver den listet på her. Men inden vi gør det, så skal vi jo have lavet det her fine cut her. Og der kan jeg jo se, midten er her. Den er herop der. Sådan der. Midten er her. Der. Der. Den anden vej fra. Sådan der. Og så skal vi lige måle her. Og det er ud fra her. Og så den øverste kant her. Vi gør det lige over den anden side også. Sådan der. Så det er her. Og her. Så går vi lige ind og måler her. Eller bare lige sætter et par streger.
Det er jo heldigvis til lige at fjerne igen. Så vi gør bare sådan her. Så vi er 100% sikre på, at vi får de helt rigtige streger, der skal skæres af. Nu skal jeg bare sætte den herind. Sådan der. Og det skal vi lige have skåret af. Og nu skal jeg så lige have en skæreplade. Min skæreplade er blevet væk. Nej, der er en her. Sådan der. Sådan. Man kunne også godt bruge den her. Men det tør jeg ikke. Og så tager jeg alligevel min metallinjal. Og husk, at det skal være en metal. Når det er, at du skærer, for ellers bliver det rigtig, rigtig grimt. Ja, det kan du godt risikere at gøre. Så kan du risikere at skære ind i din lineal, og det vil være synd. En god ting er også at finde en lineal, hvor det er, der er skumgummi nedenunder, sådan så det holder fast. Og der har Intis Hobbyverden, altså en rigtig, rigtig god en. Jeg har bare ikke taget den frem. Jeg fik bare lige fat i den her, så... Men normalt plejer jeg altid at bruge den. Fordi der er både tommer og centimeter på. Sådan der. Sådan der. Og så prøver jeg lige til at pakke ud. Nej. Åh, jeg troede lige. Og så skal vi lige have låg på den her. Sådan der. Og så skal vi lige viske det der ud. Jeg skal gøre det ikke så meget, der kommer pyntepapir på. Sådan der. Så skal vi have klistret den her fast her på. Men lad os lige teste, om den er god nok. Så. Den er helt fin. Så lad os lige få lige der noget. Sådan der. Og så putter vi bare lige ind på den her. Så skal man selvfølgelig lige passe på med ikke at proppe meget limen for neden, fordi så tager den nok fat på nogle af de andre papirer. Men ellers så kan man slå den ud, hvis det er, man gerne vil det. Sådan der. Så får lige den der kant, der kommer til at lægge nogenlunde lige. Sådan. Så har vi simpelthen en base. Det var da smart, var det ikke det? Nu skal vi så bare pynte en gang. Og der tænker jeg, hvis jeg nu er rigtig, rigtig heldig. Lukker lige det her sammen her, det behøver jeg ikke mere nu. Sådan der.
Så håber jeg lidt på, at jeg kunne bruge det her hele vejen. Men det kan jeg ikke nå hele vejen rundt her. Men jeg vil rigtig gerne have det her på. Og på flapperne. Og så kan man vælge at lave så et skrivefelt heromme. Det er jo så op til en selv. Skål i kaffe. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt hej Jette, men hej Jette. Nå, lad os så kigge. I er jo 14 cm, der skal vi jo have noget fra. Så vi siger en halv centimeter fra hver sin side. Nej, en halv centimeter alt i alt. Så vi siger 13,5. Og så skærer vi den her. Og læg noget mærke til bunden her. Det har et alfabet hernede, og det kan man jo altså bruge til et eller andet smart. Så gem den slip der. Og den her, den hedder I Love Vintage 06. Og det er for craftandudesign.pl. Og den har en kode, der hedder CP-ILV06. Jeg kan lægge den op her, så I lige kan se. Sådan der. Og det var den her. Godt. Vi ved jo så alvors, at de her halvøjer her, de er 8 cm. Så der skal vi også have en halv centimeter fra. Det vil sige, at vi tager 7,5. Til den første her. Og de vender faktisk rimelig pænt her. Skal vi lige her ind her. Dyt, dyt, dyt. Sådan her. Og det vil være faktisk rigtig, rigtig fint her til. Så det vi skal gøre, det er, at vi åbner den her selvfølgelig. Og så putter vi den her på. Sådan der. Bare lige sådan lige midlertidigt her. Du kan vælge at bruge det midlertidige tape. Hvis man vil det. Vender vi den nemlig lige om her. Og så tegner vi lige. Dem her. Sådan. Det er altså også meget flot på den side her. Vi tager lige den her skærebørge her. Og med lineal. Sådan der. Det er ligesom, at den ligger skåret herovre. Nå, nu vil den da bare lige op. Sådan der. Sådan der. Nu burde den være der. Yes, yes. Nej. Hvorfor vil den ikke det? Den vil slet ikke af. Åh, ja. Skal vi se. Hvad var det, den skulle vende? Det kan man hurtigt se her. Lige her, der ligger den jo mærkeligt. Der er den rigtig. Putter lige den her på. Og så putter jeg den her på med det samme. Og igen, jeg bruger min bogblanding. Skal lige passe lidt på siderne her, fordi de er jo lidt skrøbelige lige nu.
Regner det også ude, hvor I bor? Ja, ikke Olive, der vælter det simpelthen ned med vand. Sådan der. Nu skal vi jo passe lidt på den brede kant er hernede, så det er hernede, den skal ligge. Hvis vi er smarte, så ligger vi det jo efter hullet her. Se, det er derefter, vi har skåret det til jo. Sådan der. Sådan. Og så lukker man dem der ind der. Den op her. Og så hjertet ned her. Så jeg tænker også, at vi skal have... Vi skulle næsten have helt andet pænt her. Hvad kan vi lave? Jeg tænker måske noget roseværk her. Hvordan vender den her om bag? Det er lidt lige meget. Det er hip som hops. Så tror jeg nemlig, at vi gør det, at vi tager sådan en her og prøver at lægge ud her. Der, så kommer den til at gå derud. Lad os lige prøve det. Jeg tager simpelthen den her, der var til overs. Folder den på den anden led her. Og så klipper jeg simpelthen det her hjerte ud. Sådan så jeg kan lægge det flat ud på den her måde her. Det tror jeg, det får et mit bedst effekt på. Så vi laver lige hurtigt hjerte her. Sådan der. Så er lige saksen. Så skal vi huske, at vi skal have det lidt mindre, end hvad det er derpå. Så jeg tænker, at vi lægger den på her, og så trækker lidt ud. Jeg tror, det passer meget godt her. Her lige så meget herop. I den driller lige nu. Det er bare typisk mig. Vi kører den bare op sådan her, så kigger vi. Det ser nok meget rigtigt ud. Ved du hvad, vi prøver. Hvis ikke, så kan vi jo altså klippe det til. Men det ser da meget rigtigt ud. Sådan der. Okay, den og den her. Sådan der. Og så tager vi Heidi skriver, ja meget, ha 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 Heidi, du sidder sgu derovre på den anden side af vejen. Og Jeanette skriver, I får tykke stråler. Det har vi allerede her. Vi vil ikke have mere. Jeg synes, der har været rigelig regn her på det sidste. Og så hvis vi vender den her om her, den er faktisk rigtig flot her. Så lad os prøve at se, om vi kan få det her med. Der. Så tager vi en tusch i stedet for. Og så skal jeg bare klippe inden på den anden side af tuschstregen selvfølgelig. Typisk mig, jeg tager lige midt i et stykke papir. Nej, min tusch er ved at løbe tør for blæk, tror jeg. Gud ja, jeg har slet ikke fået prøvet den der, Heidi. Ej,
Jeg havde fået sådan en fin fyldepen af Mette, da hun var her sidst. Så havde Heidi skaffet nogle af de der fyldepenspatroner der. Men jeg har da ikke fået prøvet det endnu. Kæft med, jeg slækker. Nå, lad os så se her. Hvis vi nu bare lige klipper lige op her. Så kan jeg da ikke vil ikke få meget papir over. Sådan der. Så prøver vi lige her. Jeg kan bare huske at klippe det inde på den indersiden her. Og så skal jeg bare have skåret i midten bagefter. Det er da smart. God aften, Lenny. Velkommen til. Dejligt at se dig igen her. Og Mette skriver også her. Jeg synes bare, der er alt for meget regn hele tiden. Altså kan vi bare godt få de der 22 grader, så jeg skulle godt tilfreds. Sådan der. Se lige et fint hjerte, vi fik lavet her. Med en flot rose indeni. Vi fjerner lige den her. Og så lægger vi den. Vi kan også bare lægge den hernede, så I bedre kan se måske. Vi lægger ud sådan så kanten, eller spidsen ligger nede i. Og spidsen er den der ligger der. Jeg kan klare det her. Og så skærer vi. Sådan der. Nu må det bære eller briste. Lad os se. Ikke helt perfekt, men det er nok fordi det andet hjerte, det ikke er helt lige. Det er lidt hakket. Åh, det ser godt ud. Lad os lime det på med det samme. Og det tænker jeg, det kan vi også bruge til baggrunden af vores kort her. Sådan der. De matcher godt hinanden, de to der. Det er dejligt. Ja, Lenny, jeg ved godt, det er lidt svært at kan nå det hele. Men jeg er bare glad for, når du er her. Og så skriver Lenny, det ser spændende ud. Jamen tak. Tak. Sådan der. Og så klapper vi den sammen her, og så kan vi åbne igen her. But. Og her. But. Og så har vi de her dernede, og vi kan vende den opad. Men jeg synes lige, vi skulle få en bagside på med det samme. Og der tænker jeg, at vi bruger det samme som det, vi havde her. Lad os håbe, det er 8. Sådan smidt. Yes. Det er over 8. Fedt nok. Vi siger 8 cm her. Sådan der. Dyt. Sådan der. Og så skal vi ned der. Og så skal vi have 14 cm hen igen. Og nu skal vi se, hvad vi vil helst have. Det er lidt hip som haps. Sådan der. Og læg nu mærke til, at det er kun restekort, jeg bruger på nær det hvide karton der. Det er ganske almindeligt mit A4 karton, som jeg har købt hos Hobbyboden. Der kan man købe 100 styks for en billig pris. Så det har jeg stort set altid gjort. Det var heller ikke så længe, så skal jeg have fyldt op af det hvide igen.
Jeg køber faktisk ikke så meget pyntepapir mere, eller farvet karton, fordi man kan jo farve alting selv i dag, jo. Det var det, der smadret smart. Skal vi den her vej, eller den her vej? Nej, den her vej. Hvordan var det den her? Den var den her vej, godt. Kan du lige komme her, lille vand? Der var lige en lille flue. Det var ikke dig, der skulle komme, lille vand. Sådan der, så den er der. Ej, hvor bliver det flot. Sådan der. Så. Og så har vi her. Skal vi satse på, den kan være der bare én gang. Skal vi prøve? Vi prøver. Passer den i længden her? Ja, så skal vi lige huske at have en halv centimeter fra. Det vil sige 7,5. Yes. Og igen 7,5. Yes. Og 7,5. Ja, det kan jeg godt lade sig gøre. Det er da lidt blæret. Sådan der. Og så skal vi have noget på den anden side også. Lad os lige kigge her. Der er garanteret ikke nogen af dem her, der er 8 cm, vel? Jo, den var. Er den også? Den er også. Ej. Skulle vi så ikke tage den her? Vi tager den her. Så tager vi det med teksten hernede også. Så siger vi der 8 cm. Minus en halv centimeter. Sådan der. Der. Lenny skriver, sikken nogle flotte negle i dag. Jeg har bare puttet sådan noget beigefarvet neglelak på i dag. Men tak. Hvad lavede vi der? Jo, og så 14 minus en halv. Skal vi se, at det her også var 13,5 cm. Det var det. Super, det skulle helst gerne være ens jo. 13,5. Og Mette skriver, rigtig flot, kan der bruges som bryllupskort? Ja, det kunne det sagtens. Så kunne man lægge nogle sjove billeder ind her, for eksempel. Åh nej, vi har ikke nok. 13,5. Smak vi tager vi sgu den her med blomsten der. Som den sidste. Der står også anniversary. 7,5. Sådan der. Og så 13,5. Ej, vi må hellere lade være med at tage det som anniversary. Jeg ved ikke, hvornår den næste har bryllupshalløj. Jeg kender ikke nogen, der lige har bryllupsdag lige nu. Så jeg tager den anden her. Men den er altså også flot. Det kan jo så være vores skrivefelt, jo. Fordi nu har vi proppet noget på bagsiden, jo. Nå, nu lægger vi altså den her væk her. Lad os se her, hvad vi gør. Fordi når vi åbner op sådan her, så skulle man næsten kunne se skrivefeltet her. Eller hvad? Og så åbner man op, blop, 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 blop. Eller blop, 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 blop. Jeg tror, det skal være herinde. Vi sætter den her.
sådan der. I den klude, den irriterer mig. Sådan der. Så det er den sådan her. Sådan. Jeg kan ikke rigtig bestemme mig for, om jeg skal sætte noget herude. Og så sætter vi for dem her. Det er jo også 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hvad har vi her? Så skal vi bruge den her. Så kan vi sætte den i midten. Ja, det må vi lige gøre. Så siger vi lige den her over 3,5. Sådan der. Nå, vi skal da lige huske vores karpe her. Vi må ikke glemme hyggen jo. Sådan der. Så sætter vi den i midten der, og den her her, og den der derop. Eller også tror jeg faktisk, at vi gør det på den anden side her i stedet for. Så vi ikke får alle sammen som blomster, blomster, blomster. Det gør vi lige med det samme. Nej, det blev for meget. Kan I høre regnen her? Den klasker ned på min vindue her. Og jeg har skråvindue jo. Lige op over her. Nå, skal vi se. Det bliver så meget godt der. Og så tager vi. Vi vender den op. Det er altså rigtig flot, den der blomst der. Kunne vi finde på noget andet her i stedet for? Nej. Den her er stadig i samme farve. Vi tager den her. Ærgerlig, ærgerlig. Ej, de skriver, kaffe skal der til. Lige præcis, ej. Ja. Sætter vi den her. Ja. Sådan så det flugter hinanden her. Og så den sidste her. Og det er ikke den sidste. Der er også den anden side jo. Den er rigtig god. Jeg har siddet og skåret den der skrivefelt, og den ligger klar herovre. Men nu var det ikke lige det, var ikke det der skulle bruges alligevel. Så var det bare tyst meget. Nå, skidt pyt med det. Vi trykker lidt på knappen. Vi siger pyt pyt, vi må videre.
Det ser altså også godt ud. Hvad så, hvis vi lukker her, så kan man jo se noget af det her jo. Se der, så går der lige en streg ned igennem. Næsten. Ej, det blev flot. Vi fortsætter lige. Vi mangler jo også den her side jo. Kan vi lige se her. De hang jo sammen, da vi skar den fra. Det må være der. Og det var det min mand, der skrev godnat. Og der, det skal ikke ligge på sådan her. Godt, hvad vi skulle have startet nedefra. Så vi kunne tjekke op med det papir, vi allerede har lagt her. Med en pytskidt. Vi tager den bare sådan. Der. Så var det ikke så længe, så vi er færdige. Nu skal vi jo selvfølgelig lige lægge det rigtigt, så det passer. Sådan der. Lenny skriver, er det stadig ok at lægge billeder ind med det, man laver? Ja, selvfølgelig er det okay, Lenny. Du lægger bare alt det ind, du har lyst til. Der er ikke noget der, men det skal selvfølgelig bare være inde i selve gruppen, ikke ude på den der side der, som vi ellers har lavet det til. Fordi siden derude, den bruger jeg kun til bare lige at lægge op, sådan så nogle af de engelske følger der også kan følge lidt med. Nogle af dem sidder bare og kigger på min film. Man forstår ikke, at kugge af det, men jeg har lovet, at jeg begynder også at lave en lidt engelske film. Og der regner jeg stærkt med, at der ligger det derovre på. Men jeg går faktisk og leger lidt med tanken om, at jeg skal have mig en admin. En admin. Administrator. Inde i gruppen til at hjælpe mig lidt. Så jeg kan koncentrere mig lidt mere om siden, og koncentrere mig lidt mere om min Instagram. Sådan der. Nu er den her garanteret alt for lille. Lad os kigge her. Ja. Der. Altså, det kunne godt lige have været en centimeter mere nedad, eller en halv centimeter. Det bliver vi nødt til. Vi bliver nødt til lige at tage noget fra. Der var lige en lille squeeze. Og Malle skriver, også et godt kort at lave, hvis man har mange rester. Ja, det er rigtigt, Mette. Det vil være super godt. Og
det er jo dejligt nemt at lave jo. Det tager bare tid at lave, men det er nemt. Det er slet ikke så svært. Nu skal jeg have den forkerte ende. Det er klart. Se der. Sådan er det nu gift. Undskyld. Jeg skal nok lave en band sådan. Lad os prøve. Yes, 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 yes. Så. Ta-tam. Så kom der lige et kort ud af det. Så kan man selvfølgelig proppe NovoDrops på, og hvis man vil, så kan man selvfølgelig vente med at lave den øverste kant, til man har lavet den helt færdig, så man er sikker på, at man kommer helt ud til alle kanterne her. Fordi det gør den her jo ikke. Men det gør heller ikke noget, man kan se, at det er hjemmelavet kort, vel? Lani skriver, tak, det gør jeg. Så, det fungerer fint sidste gang. Jamen, det var bare super duper. Så er det bare med at få lagt en masse op, Lani. Jeg glæder mig til at se, hvad du har fået kreeret her på det sidste. Også jer andre, selvfølgelig. Men sådan kom kortet så til at se ud. Holder vi sammen her. Åbner op her. Man kan også vælge at proppe noget her. Og her. Og så skal vi få ud her. Og få ud den anden side. Hvis man har lyst, så kan man proppe de der små ind til billeder. De der trekanter-agtige noget. Har jeg ikke lige sådan nogle liggende her lige i nærheden? Nej, der er ikke. Jo, den har jeg faktisk lige heroppe i. Jeg har lavet sådan en fin kasse her. Med en masse billeder i og alt muligt her. Jeg ser, jeg har dem hernede et eller andet sted. Det er selvfølgelig den allerførste her. Så jeg skal lige have flyttet den der besked der på min mand. Sådan. Jeg har en masse billeder hernede i. Nu kommer jeg jo sagtens bruge. Jeg tænker måske sådan nogle her, ikke? Eller hvide for den sags skyld. Nu kunne man godt sætte på. På de her sider her. Og så proppe nogle billeder ind. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser. Og hvordan det fungerer, det er, at man gør sådan her. Stikker man den ind her. Sådan der. Og så lige til at vippe af her. Og lige til at sætte over på sit papir, sådan der. Og så kan man altid skifte billede hele tiden. Det er smart, ikke? Super, super smart. Og så om jeg kan få den på igen. Det kan jeg nok ikke. Jo, det kunne være. Og de her, de kommer fra... Det ved jeg ikke. Der står bare scrapbook. Achieves. Nå, ja, men det var det. Det var så kort ud af rester, og der kom en masse rester igen, på grund af, at jeg skal forkert med det hvide. Men sådan er det altid. Jeg skal lave en fejl, eller to, eller tre. Men tak fordi I alle sammen gad at kigge med. Og husk nu, I må meget gerne invitere jeres venner og familie, og hvad I ellers har lyst til, der også scrapper ind i gruppen. Jo flere vi er, jo mere inspiration kan vi give hinanden, og jo bedre kan vi hjælpe hinanden. Og så må I også meget gerne gå ind og dele mine videoer fra min YouTube,
Den her kommer også op på YouTube. Og ja. Ja, det er det. Men tusind tak, som altid, fordi I kiggede med. Og I må bare have en super dejlig aften, og sov godt til jer, der går i seng nu. Og så ses vi næste onsdag. Og der kommer en masse kaffepausefilm nu her. Så hold øje med gruppen, eller med min YouTube-kanal. Fordi de kommer også flere også der. Men vi ses! Hej hej!